Som hvis ikke der bliver sorteret rigtigt, kører på deponi og er til fare for forurening af vores grundvand eller energi og forsynings- og klimaminister Lars Christian Lilleholt skal fucke med vores grundvand. I Alternativet siger vi det helt enkelt. Æren med fossile brændsler er for det sidste, og vi skal ikke fortsætte med at gentage fortidens synder med at lave flere nye undersøgelser eller boringer. Det stemmer helt overens med Paris-aftalen No Sliding Back-paragraf, som betyder ganske enkelt, at der hvor landene de står i dag, så må man ikke gå baglæst i forhold til CO2-udledningen. Og det skal også forstås i forhold til udledningen af fossile brændsler, som jo er en potentiel CO2-udledning. Kapitlet om jagten efter fossile brændsler skal lukkes nu, før det er for sent. Og det er også en af årsagerne til, at vi er her i dag, udover selvfølgelig at beskytte vores grundvand. Og for at blive hørt og give en besked til dem på borgen. Vi vil høre! Alternativet Guldborgsund støtter op om kommunens klimatiltag herunder klimaplan 2017, en tilslutning til en ny borgmesterpark og om tiltag inden for bioøkonomi. Og hvorfor gør vi det? Det gør vi, fordi der i klimaplanen står, at udgangspunktet ikke er så meget opnåelsen af et bestemt måltal, men i højere grad opfyldelsen af byrådets strategiske målsætninger om en grøn udvikling og en bevidst satsning på bioøkonomi til gavn for alle kommunens borgere. Denne tilgang er helt i overensstemmelse med det regeringsgrundlag afsnit omkring at videreføre en ambitiøs, bæredygtig, grøn omstilling. Vi støtter op om tilslutningen til borgmesterpakken, hvor 4 ud af de 8 punkter siger, der skal ske en CO2-reduktion på mindst EU's samlede mål om 20% reduktion inden 2020. Det er lige om lidt, venner. At en CO2-regnskab den er grundlag for en handleplan i overensstemmelse med vores klimaplan. Og at en handlingsplan for bæredygtig energi er i overensstemmelse med vores klimaplan. Og ikke mindst, at det skal ske med inddragelse af borgerne i udviklingen af både handlingsplan og klimaplan. Aktiviteter. Vi støtter op om kommunens tiltag om bioøkonomi, fordi der i Guldborgsund Kommune er masser af biomasse som halm, rotkolde, ålegræs, træ og gylle med videre. Disse biomasse kan blive til bioressourcer, der kan bruges i produktion af nye produkter, og det vil for eksempel emballager, byggematerialer, foderproteiner, rengøringsmidler, varme og energi og meget andet. Hallo. På vores lille landsdel, Lolland Falster, er vi allerede godt i gang med at efterkomme alle disse opstillede grønne mål. Både dem, som er indgået fra Folketingets side og fra internationalt og lokalt mål. Det gør vi på alle de lokale anlæg, som allerede producerer CO2-neutral eller varme. Det er blandt andet, som der tidligere tale og leve har været lidt inde på, omkring at vi har vores havvindmølleparker, Rødsand 1 og Rødsand 2, som tilsammen producerer energi til over 350.000 husstande. Vi er på solcellepakke ved Hårslunde, ved Nakskov, Købelev, Søllested, Vester Torby og Sydfalster, og der er nok flere, og de producerer til over 50.000 husstande. Det vil sige, at hernede producerer vi energi til over 400.000 husstande. Og hvor mange er vi hernede? Ja. Lige ved højt. Og vi er kun cirka 50.000 husstande hernede i Danmarks Statistik.
lille mere varen, må vi sige. Og herudover, det er jo ikke nok med det, men herudover så har vi nogle biomasseværker, som benytter træflis og halm og frøafgrøn. Via igennem Lolland Forsyning og Øster Torby Varmeværk og Gudmundsund Forsyning og Sydfalser Varmeværk og flere. Vores grønne profil med al den CO2-neutrale energiproduktion er yderligere et argument mod udledning af fossile brændstoffer på vores grønne øer.